Jeg hader hende. Mit liv er forbi. Jeg hader, at hun smiler til mig. Og hader, at jeg smiler igen. Jeg. Selvfølgelig. Hun kan ikke gøre det mere tydeligt. Dette ægteskab har altid kun handlet om dig, Edith. Dig. Kan jeg gøre det mere tydeligt? Ja, vil du have noget mere kaffe? Jeg hader hendes kaffe. Jo tak, skat. Det vil jeg gerne. Tak. Ja, det skulle jeg have sagt til hende for 40 år siden. Nu er det for sent. Ja, 8 point. Jeg snakkede med min søster i går. Og jeg inviterede hende over nogle dage. Fans. Hun ved ikke rigtigt, om hun tager Carl med. Hende og Carl. Han har haft lidt ondt i maven i den senere tid. Det lyder da hyggeligt, skat. Hvem fanden kalder sin hund for Carl? Det vil jeg glæde mig til. Hvis bare hun vidste. Hvis bare hun vidste. Ni. Jeg sætter lige noget mere vand på. Skal du have noget med? Nej tak, jeg skal. Se, hvad hun har fået mig til at gøre. Henrik ringede i går. Ja, det var angående nogle penge, han gerne ville låne. Ja, og jeg snakkede med Lars her til morgen. Hans køleskab var brændt sammen. Hvad tænkte jeg på, da jeg sagde ja i kirken? Åh, ja. Two point. Nu snød du vel ikke? Du har snydt mig for et helt livs lykke. Det var bare et held. Det her er det mindste, jeg kan gøre. Alt sammen væk. Hun har ødelagt mit liv. Hvis bare du vidste det, Edith. Hvad du har gjort imod mig. Jeg går fra dig nu, Edith. Og jeg kommer aldrig tilbage. Jeg skrider. Jeg går ud og finder den lykke, du aldrig gav mig. Farvel! Snart. Edith. Snart. Skulle vi tage et spil, Bjerg? Skat.